sammen velkommen til den her video. I dag skal jeg spørge nogle spørgsmål. Jeg er også syg, det er derfor, jeg ser så sløv ud. Det er også der, hvor jeg har nattøj på. I går kastede jeg op, og i dag har jeg hoste. Og jeg har ondt i min mave. Det. Men det stopper mig for at lave en video, fordi jeg har været syg i en hel uge. Og det er stadigvæk ikke væk. Og der er kun to den her dag, og i morgen til jeg skal i skole. I morgen skal jeg i skole, så jeg f*** dig i sygdom. Hvilket job vil du gerne have som voksen? Jeg vil gerne være en skolelærer, som der tegner ting på tavler, og det klapper til alle børnene og det. I hovedet, eller hvad? Nej. Kan du alfabetet? Jeg kan det gamle. Det gamle alfabet? Ja. Hvad er det? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, N, N. Hvad er det med det gamle alfabet at gøre? Der findes der kun et alfabet. Jeg findes også det. Hvad er det nye alfabet så? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, N, N. Det er jo fuldstændig det samme. Det er jo det samme, nej. Hvis du kunne gøre lige hvad du vil en hel dag, hvad ville du så lave? Så vil jeg lægge mig og spise slik og se fjernsyn op i stuen, og så bagefter vil jeg lægge mig i seng, og bagefter vil jeg kigge ud af vinduet, bagefter der vil jeg lave aftensmad. Du vil ikke gøre det sådan lidt mere vildagtigt, eller hvad? Så, og bagefter vil jeg lave gymnastik. Så går jeg hen til skøjtehallen og laver gymnastik. Hvordan er det at blive genkendt på gaden? Det er fint. Der sidste gang, der satte mig og mor på en restaurant, der kom der lige to og spurgte, må vi gerne lige få jeres autograf, så gik de igen. Og så pludselig så kom de sammen igen, må vi gerne lige få et billede, så gik de igen. Så kom der en hel flok igen. Så stod alle folkene, der ikke kendte os, bare sådan helt rundt om restauranten. De tænkte bare, hvem fanden er det? Hvorfor kommer de og spørger om autograf for dem der? Ja. Hvad er det underligste, du har oplevet med en fan? Der kom den og spurgte Morten, om hun gerne ville få et billede af Morten henne i et eller andet. Fuck, et eller andet. Så var hun simpelthen så glad, og så sagde hun, fuck, ej, kom nu, fuck. Så virkede mobilen ikke, eller hvad? Nej, og så kunne hun tage et billede og så, det er det underligste, fordi hun gad. Fordi hun ikke gad at tage et billede af mig. Hvilket dyr ville du helst have? En gris, en ko eller en Morten? Oh my god. Jeg vil have Morten som en hund. Vil du have mig som en hund? Ja, så skal du spise hundemad. Så giver jeg dig altid bare tør hundemad. Og ingen vand får du. Ingen vand, så dør jeg, skulle det være. Så lige efter planen. Hvis Morten skulle have et andet navn, hvad skulle han så hedde? Så skulle han hedde Emil. Emil? Fordi jeg kender en, der hedder Emil, og han er grim. Hvad ville du gøre, hvis du vågnede op som Morten? Så vil jeg sige, uhøj. Og så lægge mig til at sove igen, og så siger jeg, hvad fanden lavede jeg lige Morten der? Det vil jeg fandme ikke. Nej. Og så træber jeg mig selv. Fandme ikke være Morten. Nå, det var så den video. Hvis jeg får 6 millioner likes, så laver jeg en til video. Mine! Har du nogensinde spist en vejnød? Nej. Hvordan vil jeg have, at jeg skal spise sådan en? De smager jo mega ulækkert. Hvad f***? Hvorfor gider I have, at jeg skal spise sådan en?